Hej. I den her video vil vi tale om en teori om partiadfærd, som hedder Molins model. Og den modellen prøver at forklare for os, hvordan vi skal tænke, når partier vælger deres standpunkt, deres politik. Måske endda, når de ændrer deres standpunkt, hvis de tidligere har ment et, og så pludselig mener noget andet. Det er det, modellen er designet til at prøve at svare på. I den her model starter man herovre i den ene side. Og det handler altså om valg af standpunkt. Og det betyder altså, at der er et parti, lad os sige, vi ser på Socialdemokratiet, og de har altså valgt et nyt standpunkt på et eller andet politikområde. Det kunne være klima, det kunne være udlændingepolitik. Vi kan altså konstatere ude i virkeligheden, at partiet har ændret deres holdning til et eller andet. Og Molins model skal så bruges til at spørge os selv, hvordan kan det være, at partiet har ændret deres holdning? Der er en række forskellige ting, man kunne spørge til i den her model, og det betyder ikke, at de alle sammen er relevante, men det betyder, at det er de relevante ting at undersøge, om det kunne være derfor, at Socialdemokratiet har ændret deres holdning. Interessefaktor. Det dækker over, at partiet har nogle grundlæggende interesser i samfundet, som de typisk har kæmpet for. For Socialdemokratiet vil det være sådan noget som, de har en klassisk interessefaktor i arbejderklassen, i at være partiet for arbejderklassen og de mennesker, som befinder sig der i den lavere middelklasse, i industriarbejde og i offentligt arbejde, dem der ikke har lange uddannelser. Det er typisk sådan nogen, som Socialdemokratiet vil være parti for, og derfor så kunne det jo være derfor, det kunne være deres skyld, for deres skyld, at partiet har ændret standpunkt. En anden af Socialdemokratiets interessefaktorer er jo velfærdsstaten, og det er jo en af deres, kan man sige, politiske store mål, at bevare og udvikle velfærdsstaten, så det kan altså også være en årsag til, at de har ændret for eksempel deres udlændingepolitik. Så det er interessefaktoren, det er de ting, partiet klassisk har kæmpet for. Så er der opinionsfaktoren, og der kan vi se, at her står strategi, det vil sige, at opinionsfaktoren og den parlamentariske faktor, det er sådan nogle strategiske ting, hvor partier tænker over, hvad skal vi mene for, at vi får et succesfuldt valg, eller hvad skal vi mene for, at vi kan skaffe os magten i Danmark. Så der tænker man altså strategisk. Og opinionsfaktoren, det handler simpelthen om befolkningens holdninger, og det handler om, at partier gerne vil ligge der, hvor befolkningen også ligger. Så hvis befolkningen ønsker en stram udlændingepolitik, og Socialdemokratiet for eksempel gerne vil være et stort parti, jamen så er det naturligt, at de også lægger deres udlændingepolitik der, hvor befolkningen er. Den parlamentariske faktor er også et strategisk faktor. Det handler om, at Socialdemokraterne gerne vil måske arbejde sammen med bestemte partier, eller måske udmanøvrere, konkurrere med bestemte partier. Så hvis nu Dansk Folkeparti har over en længere periode måske taget nogle af Socialdemokratiets vælgere, jamen så kan Socialdemokratiet kan overveje, hvordan vinder vi de vælgere tilbage fra DF, jamen det kan vi gøre ved at ændre vores udlændingepolitik, så den også bliver lidt stram. Og så kan man på den måde, ligesom, så er det forholdet til de andre partier, der styrer Socialdemokratiets holdning. Endelig så er der personfaktoren, og det betyder altså, at når nye personer kommer til i partierne, nye ledelser eller sådan noget, så kan det altså også have en betydning for, hvilken holdning et parti har. Og det så man faktisk i Socialdemokratiet, hvor Mette Frederiksen kom til efter Helle Thorning-Schmidt, og
var med til at gennemføre en strammere udlændingepolitik sammen med sådan nogle topfigurer i Socialdemokratiet som Henrik Sass og Mattias Tesfaye. Så personerne i partierne kan altså også godt have en betydning for, hvilke nogle holdninger partierne har. Endelig så er der herover ydre faktorer. Der er altså også ting ude i verden, der kan tvinge partierne til at ændre holdninger. Og i Europa havde vi jo den her såkaldte flygtningekrise i 2015 i efteråret, hvor flygtninge pludselig gik på motorvejen, og vi modtog rigtig mange personer fra Syrien, og egentlig også fra andre steder. Så der var rigtig mange flygtninge, der kom til Danmark i 15 og 16. Og det er jo altså en ydre faktor, som måske tvinger nogle partier til at ændre holdninger, fordi ja, virkeligheden simpelthen dikterer det. Så for at opsummere, Molins model vil gerne svare på, hvorfor har et eller andet bestemt parti fået en ny holdning eller taget en bestemt holdning. Og der kan man så kigge på, er det nogle ting, de klassisk har kæmpet for? Kan vi begrunde det sådan? Er det nogle mere strategiske hensyn i forhold til befolkningens holdninger eller andre partiers holdninger? Eller er det fordi, at der er kommet nye personer til? Eller kan det måske være, at der er sket noget ude i verden, som tvinger partiet til at skifte holdning? Så det er Molins model.